Hey YouTube, og velkommen til RP-DK spiller Skyrim. Har du lavet nyt hjem? Ja, det har jeg. Og jeg sidder sammen med Oliver. Hej. Ja, eller OliGames.dk, tror jeg han hedder. Ja. På YouTube. Ja, det er en ny episode af Skyrim. Ja, jeg har spillet det lidt før, så altså, det er jo faktisk på en måde en tutorial til, hvordan du spiller det. Jeg har ikke gennemført det eller noget som helst, men jeg nåede det lidt langt. Altså det her, det er det længste, jeg nåede nogensinde for. Ja, Oliver han er nødt til, han troede han skulle, jeg ved ikke om, skulle du kæmpe mod Alduin? Har du fundet ud af det? Ja, jeg tror, jeg skal kæmpe mod den første gang nu. Okay, han tror, at han skal kæmpe mod Alduin, og Alduin det er sidste boss, og det er en drage. Mhm. Ja. Og der ligger mange døde traver. Det I hører lige nu, det er Skyrims historie. Eller det er starten af historien, altså. Jeg stopper episoden, når jeg kommer hen. Og jeg fortæller ikke, hvad der sker senere. Ikke lige nu. Hvor er det bare typisk, der er nogen, der skriver til mig over Skype. Og jeg tjekker efter jeg har gjort det her. Jeg ved ikke, hvem han snakker om. Der er Sora og Maura og alt muligt. Prøv at se. Læg mærke til noget sjovt, der sker herovre. Eller det er ikke sjovt. Det er bare sådan. Det var bare noget, jeg lagde mærke til på et tidspunkt. Hvad er det for noget? Det kan du se. Det er det der med ham der drengen der bliver smidt indenfor. Det er ikke alle, der lægger mærke til det. Jeg lagde bare lige mærke til det på et tidspunkt. Han sidder og snakker. Jeg er lidt ligeglad med, hvad han snakker om. Det bliver nok ikke den længste episode. Jeg laver min mand, og så stopper episoden, og så starter en episode 2. Okay. Prøv at se. Prøv lige vent, jeg lige FK. Ja, prøv lige at læse. Du bliver nødt til at gå ind for. Jeg vil se vagterne, siger han. Og han siger jo, han skal ind for nu. Og okay, far. Og det er fordi, ja, det er for og det sagde i næste episode, hvad det var for. Ja, Deus. Ja, ham der Deus der lige kommer, der lige spiller arme lige nu. Hej igen. Hej, og ham der Deus der lige spiller, ikke? Det var en af mine bros, han hedder, det er fra TV Mindfreaks, dudes med over 100 subs. Det synes jeg rimelig godt klar af den. Sorry, jeg havde lige glemt det. Jeg slukkede mit tv. Det har jeg fået at vide i nogle af mine videoer, jeg skal huske at gøre. Nej, der er Alduin, men jeg kæmper ikke med ham. Se, så det er så fedt det der. Prøv at se, altså nu pauser jeg ikke, jeg hacker ikke. Men man kan kill de der 2 archers der med hacking. Og så ham der fyren der, han løber bare væk. Og så siger hende der dame, er der nogen andre, der prøver at flygte? Der døde han så. Det er bare så sjovt, synes jeg. Jo. Okay, så nu skal vi finde ud af, hvad vi skal være. Jeg tænker lidt, at jeg har lyst til at være noget, der er lidt stærkt. Har kræfter til at kunne dræbe. Nej, jeg vil godt være et menneskeart. Noget i den stil. Jeg gider seriøst ikke være ham. Han er grim. Selvom jeg godt kan lave ham. Jeg kan godt være en agronierende. Vi skal være en dame. Nej.
Det skal være en mand. Han skal være mega tynd. Så går vi næste. Grunden til at gøre det her, det er fordi det eneste jeg vil vælge, det er her. Ja, det er jo faktisk nu skal jeg mod Alduin. Den hedder Defeat Alduin. Jeg saver lige. Oliver han skal mod Alduin. Det er altså rimelig godt klaret. Alduin Okay, det er jo stadigvæk sidste man skal mod ham 3 gange, tror jeg nok. Ja. Og det er første gang. Og ja, Alduin han er blevet sendt tilbage fra tiden, for han har været død en gang. Nej, han døde ikke. Han blev forsejlet i det Elder Scroll. Det har jeg lige fået at vide. Så. Dragon Realm. Ja, det han sagde lige der, undskyld, men hvis der er nogen der ikke hørte det, det var at jeg ikke stod på listen, og at jeg stadig skal hen til blokken. Og ja, det er det. Og så siger han, det undskylder vi, og altså sådan. Okay, kom så bare. Og den der sten der, og kassen, det er en blok. Og så holder man fast med hænderne på de der håndtag der sidder ved siden af stenen. Så nu er jeg lige stille. Lad nu være med at skrive. Så kan I lige sige på dem, der søger. Alduin, dø! Og lige klap lige. Han skader meget. Okay, så folk ved det, så det her, det er første gang, man ser Alduin. Nej, så rammer jeg på GV. Men den billede, jeg bruger. Jeg ser Alduin lige om lidt. Og så kan I se, hvordan Alduin ser ud. Men I kommer ikke mod ham endnu. Nej, det gør vi ikke. Det gør vi ikke. Vi skal langt ind i spillet for at komme mod ham. Ja, vi skal prøve at flygte fra. Vi skal prøve at overleve her. Jeg skal lukke nu, så desværre, så må jeg nakke Alduin senere. Ja, men vi ses, min far han kommer, så see you later. Hej. Ja, så smuttede han lige. Det gør ikke så meget. Okay, så I får lige lov til at se det der. Kaboop! Jeg ved ikke engang, hvem der sagde det. Nå ja, det var hende der derovre, der sagde det, tror jeg. Nej. Det er klamt. What? Lige... Oh my god. Oh my. Nej. Jeg vil dø. Prøv lige at dræbe mig. Ej, det er jo ikke sjovt. Der står en hest derovre. Den vil jeg se, om jeg kan komme over til, eller hvad der sker med den. Okay. Se, prøv at se. Læg mærke til. Alduin. Kom! Okay. Så kan I se, hvad der sker her. Det var her den lille dreng, han gik ind. Så jeg tror, ham den lille dreng er død. Den død mand. Legends don't burn down villages. Are you okay, dude? Are you okay? Are you okay? Nej. Nå, ja, undskyld. Jeg stopper episoden nu. Så ses YouTube.